Rolig, vi skifter. Hansen, sæt af, sæt af. Godt, Fisker! Godt! Super, godt dækket. Er du værd med at skyde for lang afstand, Tox? Slip, og ind. Ind, Hansen. Skal han hænge herude på 6 meter? Ja, det er rigtigt. Smart. Bare kom videre. Jeg griner bare om selv over. Ja. Bare kom videre. Kom videre. Nej, fordi det bliver sådan, at du er ikke helt klar. Du går og ærger dig lidt over, du har brændt. På papiret er den her kamp i dag ligegyldig, men på det mentale plan betyder den rigtig meget. Og hvis man ser drengene, så er de også glade for, at vi har vundet med 6 mål i dag. Og at vi ender over dem, og vi er bedre indbyrdes. Så altså, glæden den er der, at vi kunne godt tage dem her. Der er sgu ikke nogen, vi ikke kan tage, synes de. Og det er jo fantastisk. Det er jo den følelse, som også er fed at have. Så stort tillykke med sejren. Mange gode ting. Jeg synes, at alle kommer ind og får bidraget godt i dag. Det var fantastisk. Lækkert. Så også lækkert at slutte den her pulje på førstepladsen. Glæder os til efter jul, og så være klar til liga. Vi starter med Jakob igen. Der er nogen her, der ikke er helt klar til kamp. Henriksen, det er du ikke. Men kampen den handlede jo om vi skulle blive i division, eller om vi skulle rykke ned. Palli, da han løber forbi venstre fløj dig, der skal du ikke tage parade, der skal du takle til spillerafbrud. Og det gør du så næste gang igen. Hvorfor gør du det ikke hver gang? Er du med? Ja. Det er at tabe koncentrationen. Når du går frem 2 gange uden at ramme noget, og han skyder lige hen over hovedet på dig, det er tabt koncentration. Vi skal simpelthen bold. Hvor er den inde? Altså, hvis vi tabte den her kamp, så vil vi rykke ned i elite. Hvis vi stod lige eller vandt, så vil vi blive i division. Så der var jo lidt nerver på, fordi vi vil være i division. Du må gerne drible, og så gå simpelthen efter den selv, fordi der er tomt på midten i deres tilbageløb. Ja. Alt at tabe og alt at vinde. Kan du holde? Ja, jeg kan godt lige holde lidt. Endnu i hvert fald, jeg skal nok lige sige til, når jeg begynder at være... Nej, vi starter som vi begyndte. Er vi der? Ja, kom det er fandme også der foran. Det er det. Armen op stadigvæk. Godt. Så vi kæmpede da alt, hvad vi kunne for at vinde, og med det resultat, at vi heldigvis også vandt. Hvem var det, der vandt i dag? Det var det for TV! Hey! Ølfis er fodbold! Vi er TV's første hold! Hey! Og det var let! Jeg er glad, at vi vandt, og glad, at vi blev op. Rigtig lettet over, at den kamp her, den er vundet. Så skidt var med, at det ikke var særlig kønt, bare vi vandt. Vi går lige ind. Julen nærmer sig. Aarhus Elite gik videre i kampen om Danmarksmesterskabet, mens yndlingene fra Team Vest kæmper for at undgå nedrykning, og det lykkes. Kør! Hvor er vi henne? Næste gang.